Præsident Zelensky advarer om, at det vil være risikabelt at ekskludere Ukraine fra forhandlinger mellem USA og Rusland om at afslutte krigen. Han understreger, at Kyiv og Washington må fortsætte at samarbejde for at udvikle en våbenhvileplan. Zelensky hævder, at Rusland er uvillig til at forhandle om våbenhvile, fordi det vil tolke det som et nederlag, givet at det styrker har fordelen på slagmarken. Han tror, at tidligere præsident Trump kan tvinge præsident Putin til forhandlingsbordet ved at true med sanktioner og støtte til det ukrainske militæret. Zelenskys udtalelse kom efter, at Trump antydede, at USA og Rusland allerede diskuterede krigens afslutning. Zelensky udtrykte bekymring over at udelukke Ukraine fra disse diskussioner, og understregede, at hans team holder kontakt med Trumps administration, men at samtalene er generelle. Han opfordrer til mere personlige møder for at udforme mere specifikke aftaler. Zelensky erkender, at Trump har været optaget af indenrigspolitik, siden han tiltrådte, men mener, at de bør jobbe hardere for at fremme forhandlingerne.